Når jeg er væltet ned ad den sort og kommet ned i en lift igen. Ej, prøv lige at tage den igen. Det var mega god. Okay. Så er det fandme seriøst. Nu. Nej, det vil jeg da gerne høre, at det sådan bliver seriøst. Så synger jeg i morgen. Okay. Ej, prøv at vente. Jeg skal have et forspil. Start. I morgen er det Camillas lykkedag. Hurra, hurra, hurra. For der skal hun jo nemlig hjem og pakke sine dumme ting. Og så skal hun i sol og hjem og sove. Og så skal hun med bussen, ja. Hurra, hurra, hurra. Med alle disse søde piger. Og så skal vi sidde 16 timer i bus. Med dejlig chokolade og kager til. Og så... Og næste morgen, når vi så er i Østrig-Nøjkirken. Hurra, hurra, hurra. Så skal vi ud på pisten, ja. Men først skal vi have lejeski. Med hjelm og stavestøvler. Og så skal vi have en liftekort. Hurra, hurra, hurra. Så kan vi nemme komme og bad liften, som nu var tid. Med alle de søde piger og andre med. Og så skal vi op på den sorte piste. Hurra, hurra, hurra. Og så vælter vi hele vejen ned, fordi vi er så gode. Ja, vi vælter hele vejen ned, fordi vi er så gode. Og på torsdag, der skal vi op på en pist. Og så skal vi kælke nedad. Og det skal jeg sammen med Katrine Dus. Og det bliver skide skægt, for vi kan ikke dreje. Og så skal vi med en bus, når vi kommer ned i bunden. Og så skal vi tilbage til liften igen. Hurra, hurra, hurra. Og så skal vi hele vejen op 15 minutter med sine snot. Og så skal vi ned på en restaurant. Passer lige med det. Kan jeg ikke med? Nej, jeg fik det ikke, så fortsætter Kører ned igen. Og så tager vi ned på børnebakken og laver et tog. Nu har jeg glemt det melodi. Okay, jeg tror, det var nok det der, vi ville.